Hej, hvad så folkens? I dag skal vi spille Hunger Games. Og vi har mod hinanden denne gang. Ja. Yeah. Så ja. Jeg skal bare væk fra ham der. Lige præcis ham der. Så skal jeg tage med den. Ja, det gør jeg sgu ikke. Ikke når du er der. Fuck, det er en skam, vi ikke er sammen. Hvorfor? Vi to stensvær, to jernbrugsplader. Og nu op. Og jeg lyver ikke. Typisk. Fuck, det er stadig med, hvor jeg var fedt. Det døde hus. Jeg så bare tænker, du ved, hvor jeg løb hen, og nu flækker du mig bare bagfra. Jeg kender ikke det her med, jeg troede, det var dem lidt. Jeg kender sgu da heller ikke. Det er typisk. Jeg har ikke noget svær endnu. Ja, man. Og ja, vi er så mod hinanden. Det er vores første episode. Så det kan være, vi skal måske lige forklare, altså ikke på YouTube-kanalen. Ej, det. Heldigvis. Ja, så nok ved jeg hedder. Det vil vi godt på min chef og sommervideo. Jeg hedder Benjamin, og jeg hedder Bas. Ja. Og husk at like og subscribe. Ja, det må jeg også meget gerne. Det gør os glade. Og vi er jo lige begyndt på YouTube, så vi skal lige øve os på det der med ikke afbryde hinanden og sådan noget. Jeg har allerede 8 subscribers. Jamen det er efter, det er min kanal, vi filmer på, men vi siger på en måde, det er bare en ny kanal. Men I må også godt tjekke min andre kanal, videoer ud. Men de er bare ikke lige så gode som den her. Jeg er fuld jerngear. Var, jeg har kun guldhjelm og premium. Brystplade. Hvad? Fuck, nu bliver jeg flækket. Jeg synes altid, det er dig, der dør først, når vi er mod hinanden. Ej, alt det jeg har sagt med jerngear, det er overhovedet ikke løgn. Jeg skal bare skræmme dig. Overhovedet ikke rigtigt. Jeg tror ikke engang, man kan få så gode ting så hurtigt. Ja, det skulle jeg gøre. Det gør jeg bare ikke. Hvad gjorde du ikke? Ja. Nå, det vidste jeg ikke. Det er fordi, jeg hopper ned til et sted, og så... Ja. Der er en, der løber efter, han er også stensvær, og han har bedre armor end mig, så løber han. Så er det fordi, der var en bag dig eller sådan noget. Fuck! Han satte ild. Ja, det var der faktisk. Der var faktisk 2 bag mig. Så tæller vi på Benja. Han er ude. Nej, der var jeg i starten. Så ser vi hvilken med bier og skaffe. Det er en fucking fedt armor. Eller fed hus. What the fuck, Benja? Hvor er de 2 jernbrystplader? Hvad? Hvor er de der 2 jernbrystplader? Jeg ved den anden et hemmeligt sted, så ikke nogen har fortalt den. Jeg siger bare, de der kister har jeg tjekket. Alle dem her. Jeg har ikke været oppe i huset. Klap. Welcome to Red Food House. Jeg kan ikke komme ind, Benja. Og der er også 2 kister heroppe. Og jeg er virkelig klamme. Mads han må gerne sige, om der er nogen, der kommer over for flækken. Der er 2 lige til siden, når du lige kommer og træder ind på stedet. Kister! Og så må du godt lige åbne døren for mig også. Yay. Du skal ikke sige herinde, fordi det kan være en mega skjult syg kiste. Må jeg ikke sige, om der er en herinde? Nej. Okay, fordi du kan godt få opdagelse. Men om du ikke kan finde en, må jeg så godt sige, at jeg finder den. Ja. Fordi der burde være en kiste overalt. I hver eneste. Der er ikke en herinde. Ja, jeg skal nok lige tjekke videre. Måske er der ikke en inde, måske er der nogen rundt om. Der er stedet at kigge på lige nu. Ja, 2. Fedt. Spæbad. Det var det skjult. Jeg kigger lige, om der kommer ind. Der er ingen. Okay. Og fordi jeg sætter her.
shit. Ja. 2 sekunder, Mads. Skal du hurtigt nå? Ja. Imens der vi lige videoen på pause YouTube. Så kommer vi tilbage, når han er tilbage. Ja. Velkommen tilbage. Han er kommet tilbage nu. Ja. Det er lige min. Nej. Halleluja. Jeg slog også efter den her case. Lol, Benja, der er en tunnel, når du går herned. Med 2 jerndøre. Længere fremme. Her nedad. Nedad. Der er 2 jerndøre i siden. Nej, tak. Men der er heller ikke nogen vej derind. Der var lige en brøndjebrust der. En brøndjebrust på mere. Hvor er du henne? Jeg tipper bare til dig. Det var et fedt gemmested, man kan gemme sig. Jeg gemmer en kiste, simpelthen. Jeg har bare holdt kæft nu. Et eller andet sted der. Så er der et lille tv der. Mads, jeg siger bare, ja. Jeg skal bare sige, I må gerne like og subscribe, som jeg har sagt. Og I må virkelig gerne, altså virkelig, virkelig gerne, skrive et optag. Og et spiller. Og jeg vil spille min optagelsesprogram til på grund af, en lillebror bare bandikamme og... Oh shit! Og det er det der ikke er købt. Benja har kun træsvær. Ja, men... Han har ikke bukser. Og I vil vide lidt om os. Jeg er 10 år, Benja han er. 11. Og jeg har en rukket Og jeg håber, den ryger ud i dag eller i morgen. Og vi siger bare lige godt nytår. Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor er det klamt. Ja, og ja, som jeg sagde, godt nytår. Men han har opgraderet det i stensvær. Ja, sten. Skillet. Du kan sætte mig skille over det der. Nej, hvor er det nu. Nu kan I se, hvordan man leger fangelej. YouTube. Fangelej. Benja, han prøver. Benja, han dræber bare sig selv. Okay. Nej. Nej. Ja, vi ses YouTube. Ses.